står her på Colorado Beach, hvor den nykårede Colorado Mester i surfing netop er blevet kåret, Kim James Andersen. Og han kommer faktisk her, hvor han lige er ude i lidt show-off. Jamen, fantastisk. Publikum er ellevilde. Publikum er ellevilde. Kim James Andersen, tillykke med din nye titel. Siger du? Tillykke med din nye titel. Jo tak, jo tak. Hvordan føles det at vinde? Jamen, det føles godt. Og for satan. Hvordan gjorde du det? Det føles godt, det føles godt, ikke? Jamen, det er klart. Jeg står tidlig op i morgen, træner stenhårdt hver dag. Spiser min havregrød, spiser min grøntsager. Det er helt kanon. Det nytter selvfølgelig også, eller hjælper selvfølgelig også, når de andre ikke stiller op. Når man eneste, der... Hjælper det. Hvordan, jeg hører, du har øgenavn, den flyvende hobbit. Hvordan har du fået det? Ja, det kommer sgu egentlig af, at du kan godt se, når jeg står på bordet, ikke? Jeg står virkelig godt. Prøv lige, 2 sekunder, vi skal lige se den. Hvordan er den? Står ude. Og så vil jeg ikke lide mere. Så kan jeg måske springe 3 meter eller sådan noget. 3 meter? 3 meter fra bordet. Men det er min lille størrelse, der gør det. At jeg kan simpelthen hoppe på bordet. Jeg går ud på spidsen af bordet, og så hopper jeg ellers bare. 3 meter. Hvor hopper du henad? Ja, det er sådan lidt, hvad der lige har været lyst til. Men altså, det klarer det ikke. Det plejer sgu ikke at være fremad. Fordi det resulterer tit i sand. Så det er sgu ikke så rart. Nej, det er aldrig rart. Men tillykke med det, gamle. Tak. Flot sejr. Og det var alt herfra, fra Colorado Beach.